Politiet advarer mod en bande bedragere, som for tiden ved hjælp af snedige trick franarrer folk deres pindkoder. Vi skal nu høre en række eksempler til skræk og advarsel fra borgerne. Ja. Goddag. Undskyld, jeg forstyrrer. Jeg samler pindkoder af de sultne børn i Afrika. Okay. Var det sådan, jeg kunne få deres? Jo. 1, 4, 5, 2. Tak skal jeg have. Følg igen. Ja, goddag. Mit navn er Arne. Jeg ringer fra Gallup. Ja. Vi vil lave en forbrugerundersøgelse. Hvor tit er du på lottepladsen? Det er jo nok en gang om måneden. Holder du avis? Ja, vi holder Jyllandspost. Hvad er din pindkode? Tror du, jeg er dum? Det vil jeg da ikke sige. Hvad er din pindkode, hvis du dividerer med 2, og så trækker 5 fra? 1207. Det var sådan set alt herfra. Tak for deres hjælp. Hej igen. Hej. Undskyld her, jeg har lige en gåde til dem. Ja. Hvad er det første nummer i deres pindkode? Er det 0? Nej. Er det 1? Nej. Er det 2? Ja. Hvad er det andet nummer? Er det 0? Nej. Er det 1? Nej. Er det 2? Nej. Er det 3? Ja. Hvad er det tredje nummer? Er det 0? Ja. Hvad er det fjerde nummer? Er det 0? Nej. Er det 1? Nej. Er det 2? Nej. Er det 3? Nej. Er det 4? Nej. Er det 5? Nej. Er det 6? Nej. Er det 7? Nej. 8? Nej. 9? Ja. Hej igen.